Er du uheldig at få et stenslag, er vi parat til at hjælpe dig i dit lokale rodecenter. Vi har brochurer liggende med stenslagsplaster, og det er vigtigt, at du får sådan et, inden du får stenslaget. Folien sætter du på roden, for at der ikke kommer skidt ind i stenslaget. Det gør, at vi har vanskeligt ved at få den væske ind, som bagefter skal reparere stenslag og gøre, at man får et pænt resultat. Så du kontakter bare dit lokale rodecenter, så ordner de resten. I Rodecenter benytter vi noget af markedets bedste rodeværktøj. Vores montører har været på uddannelse i stenslagsreparation, for at de hver gang kan opnå de bedste resultater og udbedre skaden optimalt. Vi starter med at fjerne beskyttelsesplasteret og sætter en lille vakuumkop hen over stenslaget. Dette gør vi for at løfte det yderste lag glas på forruden, og dermed skabe plads til reparationen af de små revner, der er blevet i glasset, efter at stenen har ramt ruden. Efter 5 minutter med vakuum presses resinen ind i stenslaget for at udbedre de små revner i glasset. Trykket gør, at væsken fordeles jævnt ud i revnerne. For at hjælpe væsken på vej, varmer vi glasset lidt på bagsiden. Dette gør, at væsken flyder lettere og fjerner eventuelt luftlommer, som er i glasset. Processen med trykvæsken varer 10 minutter, hvorefter stenslaget skal lukkes. Til det formål benytter man en PET-filresin, som placeres på en folie uden på stenslaget. Dette gøres for at lukke det lille hul, som stenen har forårsaget i glasset. Herefter sættes en UV-lampe hen over stenslaget for at hærde resinen og færdiggøre reparationen. Den overskydende resin fjernes med et barberblad, inden stenslaget poleres med en speciel polish. Her ses det færdige resultat. Bilen pudses og er klar til aflevering til kunden. Er uheldet ude og stenslag i forruden ikke til at reparere, er dit lokale rodecenter eksperter i udskiftning af frontruder. De er alle sammen uddannet i at skifte frontruder og er alle autoriserede rodeudskiftere. Vi bruger et bestemt stykke værktøj, som gør, at der ikke bliver ridser i lakken omkring ruden. Det er meget vigtigt, at denne reparation foregår indendørs, da der ellers nemt kan komme fugt og problemer omkring ildlimningen af ruden.
Efter vi har skåret ruden ud, skal vi have ruden limet i igen. Det er meget vigtigt, at vi bruger de rigtige produkter til at lime ruden fast med, da det er en bærende del af en bil i dag. Det er sådan, at hvis airbaggen går, så støtter den sig op af forruden eller af sideruderne. Og derfor så er det vigtigt, at ruden sidder rigtig godt fast. I Rodecenter bruger vi et Sika-produkt, der gør, at bilen kan køre efter kort tid. Normalt set siger man, at efter 4 timer er bilen klar igen til at komme på landevejene. Når ruden er skåret ud, fjerner vi gamle limrester og gør falsen klar til den nye lim. Vi klargør ruden ved først at aftørre den, og herefter aktiverer ruden. Aktivatoren er en selan, som går ind og binder rudelimen til glasset. Samtidig aktiverer vi falsen for at sikre, at limen binder på den gamle rudelim. Når fals og glas er klargjort, er vi klar til at lime den nye rude i. Vi bruger en polyuretan-rudelim i Rodecenter. Det er den samme lim, som bilfabrikkerne bruger ved montage af ruder første gang. Et komponent rudelim tørrer i dag meget hurtigt, og efter 4 timer er bilen klar til at køre igen. I dag er mange biler limet sammen, og limen er en stor del af bilens passive sikkerhed. Det er derfor vigtigt at sikre, at rudemontøren altid bruger den rigtige lim til ruden. Ruden lægges nu i. Inden vi har limet ruden, har vi mærket op, hvor den skal ligge, så den kommer til at ligge nøjagtigt som fra bilfabrikken. Når ruden er færdigmonteret, monteres visker og torpedostykke igen.
Ruden pudses og kontrolleres en ekstra gang. Nu er bilen klar til at komme på gaden, efter den har hærdet i mindst en time.